Halløj, vi kender situationen og mødes med andre. Folk vil spørge, hvad laver du, og hvordan går det med de ting, du laver? Særligt i den senere tid har jeg fået det spørgsmål rigtig mange gange fra forskellige sider, og i denne her video vil jeg prøve at gennemgå, hvad og hvorfor jeg gør de ting, jeg gør. Der ligger mange overvejelser bag den her film, fordi de ting, jeg laver, foretrækker jeg faktisk at holde for mig selv. Men fordi det bare er nemmere at fremvise det i en film, har jeg besluttet at lave den her film. Men det betyder, at nogen vil føle sig provokeret, stødt eller andet af de ting, som jeg fremlægger. Og hvis du er i en situation, hvor du døjer med misundelse, jalousi eller lignende, så bør du ikke se videre herfra. For mere end 25 år siden, på et tidspunkt, da jeg var i 20'erne, begyndte jeg at handle aktier. Det vi ser på her er et indeks i USA, et sted, hvor jeg typisk handler. Den her film kan blive set af forskellige typer af folk med forskellig indsigt i markedet. Og hvis du er i aktiemarkedet eller i finansmarkedet nogle steder, så har du formentlig hørt om SP500-indekset. Det vi kigger på her er en futures-graf for SP500, set på en 4 timer, 90 days tidshorisont. Jeg vil forsøge at favne bredt, og det betyder, at jeg lige nu vil gennemgå de mest almindelige ting, der bliver handlet i finansmarkedet, kapitalmarkedet, om du vil. De mest kendte ting er aktier og obligationer fra gammel tid. I nyere tid har vi fået valutakryds, og særligt kryptovaluta. Du har formentlig hørt om Ethereum eller Bitcoin. Derudover i de mere volatile områder, hvilket faktisk er hele tilfældet for alt, undtagen obligationer her, er råvarer. Jeg handler primært aktieindeks, det vil sige, det er ikke enkelt aktier. Det burde have stået på listen. Men jeg handler aktieindeks og råvarer. Det bliver handlet i mit tilfælde som typisk CFD-kontrakter. Alternativt kan det handles som optioner. Og der findes en byge af muligheder for at handle af forskellige slags og ting i finansmarkedet. Den graf, jeg kiggede på før, er en lidt anderledes type graf, end den, vi kigger på her. Det, vi ser her, er den mest almindelige linjegraf. De fleste har en eller anden forståelse for, at når man handler noget her, så handler det om at købe billigt og sælge dyrt. Afstanden på kursstigningen vil skabe en eller anden profit. Det samme vil være måske tilfældet herhenne, at vi køber noget og sælger højere og skaber en eller anden profit mellem en forholdsvis lav pris og en lidt højere pris. Vi måler altså herude på tidsskalaen, skulle jeg til at sige, på prisskalaen. Tidslinjen ligger selvfølgelig hernede. Den graf, som jeg har fat i her, linjegrafen, vil være den, de fleste mennesker vil genkende fra noget, der stiger og falder. Enten temperaturen, priserne på forbrugsvarer, priserne på alle mulige andre udviklinger, eller hvad det nu måtte være. Den mest almindelige udviklingsgraf, der beskriver en udvikling, er en linjegraf. Så den tager jeg lige fat i først. Der findes to retninger, man kan handle i finansmarkederne. Man kan handle, når priserne stiger. Man kan faktisk handle, også når de ligger flat. Eller hvor de falder. Og jeg er typisk i de faldende markeder, det der hedder shorthandlen. Og derudover er jeg indimellem i det, der hedder longhandler. Det vil sige noget, der stiger i pris. Når priserne ligger flat, giver det ikke rigtig mening at være her. Men der er tale om et contraction eller konsolideringsområde. Spørgsmålet, som typisk opstår, er, hvad skal købes og hvornår? Hvor længe skal man holde det? Og så videre. Det er nogle af de mest almindelige spørgsmål. De fleste kan godt logisk se, at det giver mening at købe en bil til 0 kroner, det vil sige, når prisen er i bund, og sælge bilen til 100 milliarder, så har man ligesom tjent 100 milliarder kroner. Problemet er,
Det foregår ikke på den måde. Markedet er svingende. Det er styret af udbud og bud, og betyder, at der er køber og sælger, der hele tiden døgnet rundt handler. Aktørerne i markedet var i gammel tid store institutioner, pensionsselskaber, banker og en lille smule private. I dag er der en kraftig repræsentation af private, og derudover robotter. Robotter er mennesket, der er blevet erstattet af en computeralgoritme, der handler. Og det betyder, at der er ikke noget facit i det her marked. Der er intet, der er rigtigt. Der er ikke noget, der er forkert. Der er det, der virker, og så er der det, der ikke virker. Og det afgøres af den enkelte. Så jo større indsigt, jo bedre forståelse, og dermed er det nemmere at opsætte spilleregler for at deltage. Der findes et begreb, der hedder 90'er-klubben. Begrebet er, 90% af nye deltagere taber 90% af deres penge inden for 90 dage og ender dermed i 90'er-klubben. Det fortæller en hel del om sværhedsgraden og forudsætningerne for overhovedet at få sig selv levende ud af det her. Forstået på den måde, hvis ikke du vil tabe penge og er parat til at kunne tabe penge og slet ikke trives med at kunne tabe penge, så er det det absolutte forkerte sted at være på de vilkår, som jeg handler. Men der findes andre måder. For der er to typer måder, vi handler på i markedet. Det ene, det kaldes investor. Og det andet kaldes trading. Og forskellen på de her to er, at en investor er typisk nogen, der er interesseret i noget langsigtet afkast. Det betyder noget med at købe på et tidligt tidspunkt til en lav pris, og sælge på et senere tidspunkt langt ud i fremtiden til en høj pris. Og tage kursgevinsten mellem købet og salget. Traderen er derimod anderledes og fungerer på den måde, at man vil være interesseret i det, der hedder kortsigtede sving. Og kortsigtede sving vil være et tilfælde, som illustreret her kunne se ud som det, jeg viser nu, at vi går short i det punkt her og tager profitten hernede. Så tager vi et nyt short trade hernede og tager profitten hernede. Det kunne også være et long trade, der opstår her, hvor vi tager profitten efter kurseksplosionen til opsiden her. Det kunne også være et scalp trade til nedsiden her, hvor profitten bliver taget ved at gå short i det punkt, og profitten bliver taget her. Det vil sige, mange små profitter rundt omkring på grafen medfører måske i virkeligheden et højere afkast. Så der er ekstrem forskel på en investor og en trader. I alt fairness har jeg været med i så mange år, at jeg kender markedet så langt, at jeg ved, hvad der nogenlunde virker, og hvad der absolut ikke virker. Og en af de ting, der absolut ikke virker, er blandt andet en graf som den, vi ser på her, linjegrafen, set fra et tradersyn. Det er væsentligt at diskutere med sig selv, hvem er man? Er man trader eller investor? Hele det område vil jeg slet ikke gå ind i. Meningen med den her video er ikke en undervisning. Det er en beskrivelse af, hvad jeg gør i forskel til, hvad der ellers foregår. Jeg bruger et værktøj, der ser ud som den graf, vi ser her. Det kaldes en candlestick-graf, og er noget helt andet. Forståelsen for udviklingen i hver enkelt af de tider, som det vi ser på her, for eksempel på den grønne stav, der er her, henholdsvis hvad det betyder, når markedet bevæger sig sidevendt, som det gør her, henholdsvis i et pullback, som det, der opstår herhenne og lignende, er nogle situationer og nogle historier, som falder helt uden for den her video. Det er ikke muligt at beskrive 25 års historik i mine trades, baseret på en enkelt video på få minutter. Så der er nogle værktøjer, der er nogle spilleregler, man skal have sat sig for, der er nogle omstændigheder, der skal gøres klart, der skal i det hele taget være en god planstyring alene for at undgå at lande i 90'er-klubben. Og det tager lang tid at bygge op. Noget af det mest fordrukne sludder, som der bliver fortalt, når folk kommer i markedet, er, du kan blive trader, og du kan blive profitabel, det vil sige, du kan tjene penge på det her skidt efter 1 til 2 år. En cyklus er, som de 7 fede og de 7 maverår i Bibelen, en lang proces. Så selvom at du handler og handler fint i opgående tider, hvordan reagerer du så,
når markedet begynder at falde. For at forstå det, så kræver det, at man har været der i en hel cyklus, og det tager i hvert fald 7-10 år, bare at nå til et punkt, hvor man kontinuerligt begynder at producere penge. Nogle er aktive og virkelig engagerer sig i de her ting, og kommer hurtigere til en profitabel situation. Misforståelsen, hvad der foregår, er, det tager 3 år at blive håndværker, måske 4. Det tager 7 år at blive læge, og det tager 10 år at forstå de basale ting i finansmarkedet. Hvis nogensinde. For min egen tro er, at jeg kommer aldrig i mål. For der bliver hele tiden ved med at ske udviklinger, som gør nogle ting sværere og andre ting nemmere. Meningen med livet er et langt og lykkeligt liv som udgangspunkt. Der er andre ting, som absolut har betydning, blandt andet individuel betragtning af tilværelsen. Aktiemarkedet bliver sommetider betragtet som en gavebåd, hvor at man går hen, køber noget billigt, sælger det højt, tjener en masse penge og lever lykkeligt. Bullshit. Lykken er diskuterbar, men de fleste går i aktiemarkedet for at gå derfra med flere penge, end de kom med. Det vil sige, at succes er at tjene penge, ikke at tabe penge. Og jeg vil gerne lige minde om 90'er-klubben igen. Det er, hvad der er tilfældet for de fleste. Hvis man forestiller sig at vil spille fodbold på det danske landshold, så er betingelsen, at man forventet har startet i en tidlig alder. Man har forventet spillet fodbold i diverse klubber. Man har nok også kendt de rigtige mennesker og været heldig med nogle ting undervejs, for at kan komme på landsholdet. Det samme er absolut tilfældet for aktiemarkedet. Så det med, at man køber lavt og sælger højt, det er jo en super simpel strategi. Problemet er, at ingen ved, hvor bunden er. Ingen ved, hvor toppen er. Ingen ved noget om noget. Der er tidspunkter, hvor vi ikke kan se længere end til den næste nyhed, som kan påvirke hele situationen den modsatte vej. Så lykken er ikke at sidde bag skærmene år efter år uendeligt og handle. Det er nødvendigt at have en eller anden plan, hvad man vil med de her ting. Det næste spørgsmål, som folk aldrig kan svare på, er, hvor mange penge er nok? Hvornår er noget tilfredsstillende? De fleste handler uden en plan. Hvilket betyder, hvad fisker folk efter? Ingen ved det, og derfor er der ekstrem sandsynlighed for en kæmpe skuffelse. Det efterlader mig med spørgsmålet, hvorfor jeg selv handler. Og for at kunne forklare det, er jeg nødt til at gennemgå en anden plan. Det jeg ser på her, er en liste for high performers. Men den går igen i begrebet de 10 bud for alfamænd. Og en af de ting, som er med på listen, er selvfølgelig begrebet finansiel uafhængighed. Men i sig selv vil de fleste mennesker søge lykken i form af uafhængighed. Vi ser det alle mulige steder i øjeblikket, hvor folk enten træder ud af et miljø og går selvstændigt, eller på andre måder forsøger at komme igennem livet uden de her struggles, kendt som at være underlagt regler, systemer, kassetænkning, ledelser og lignende. Finansiel uafhængighed er absolut et af de store temaer. Derudover vil jeg gerne fremhæve et par andre. Det er blandt andet mental og fysisk fitness. For hvis ikke vi selv fungerer, så bliver det utrolig svært at gennemføre den her liste. Et af de nederste punkter i det her tilfælde af dem, jeg har taget ud til den her stream eller video, det er begrebet fuck. Det handler altså om sex. Oscar Wilde sagde på et tidspunkt, most people live to survive, few live to win. Han sagde samtidig, everything is about sex, except sex. Sex is about power. Hvis vi tager den generelle udvikling og spejler imod, hvad der foregår, så vil alle de her punkter på listen absolut have betydning. Og for at kunne gennemføre den her liste, så kræver det fritid, frihed,
og i sig selv independence, altså uafhængighed, fra de fleste låste systemer, herunder et 7-4-job, herunder det offentlige apparat, i sig selv handler det om at være selvkørende, selvforsynende, selvbærende. I tilføjelse til den viste liste, er det altså de punkter, som jeg bruger min tid på at arbejde dybere med, og der er super mange ting i hver enkelt af de punkter, og det tager overvis at lære meget af det. Men anyway, tilbage til det, jeg var i gang med, nemlig aktiemarkedet eller finansmarkedet. Og hvor jeg er lige nu, er i en situation, hvor jeg har besluttet mig for at trække mig selv væk fra de her ting, jeg sidder og beskæftiger mig med, hvor jeg sidder og handler manuelt. Jeg kunne for eksempel have en situation, hvor at, som indtil nu, hvor jeg bruger min tid bag skærmene på at handle. Og det er jeg interesseret i at få automatiseret ud. Hvad jeg mener med at automatisere ud er, at her er et billede fra dengang jeg boede i lejlighed, og på det tidspunkt, der havde jeg en arbejdsstation, der så ud som den viste til at handle aktier fra. På det tidspunkt begyndte jeg så småt at skifte over fra almindelig aktiehandel til mere højvolatile indeks og råvarer. Billedet viser en arbejdsstation med 6 24 tommer skærme, hvilket i sig selv kræver en kraftig computer. Så for at arbejde på den måde, som jeg gør, er det altså med andre ord nødvendigt med en forholdsvis kraftigt IT-udstyr, som i sig selv er en investering. Derudover er der licenser til software, som heller ikke er gratis. Så alene for at dække driftsudgifterne til de her systemer, så skal der være en eller anden form for kontinuitet i produktionen af penge fra finansmarkedet. Min nuværende arbejdsstation er skrumpet en hel del. Meget af udstyret er blevet solgt, og jeg er tilbage til et minimalistisk setup i forhold til kompleksiteten. Og forklaringen er, at mere og mere af det, jeg laver, går mod algoritmer. Og algoritmer er, at det er fjerncomputere, der overtager handlerne i stedet for manuel handel. Så det vil altså med andre ord sige, at i stedet for at jeg selv sidder og handler, er øvelsen herfra og for maskinerne, altså computeren, til at handle. Her er en principtegning. Normalt så har de fleste privatpersoner en netbank. Og den netbank vil være brokeren. Det vil altså sige, broker er et andet ord for bank. Og hvad folk de normalt gør, er, at de lægger nogle ordrer ind til brokeren. Brokeren handler det, som den der enkelte privatperson nu er interesseret i at have. Kursen i det tilfælde her stiger på det her instrument, som det bliver kaldt. Og profitten ryger tilbage til brokeren, tilbage til privatpersonen og ender ude i den almindelige netbank på et eller andet tidspunkt. I de fleste tilfælde. Det skulle være en netbank. I mit tilfælde, der handler jeg for det, der hedder multiple brokers. Det betyder, at jeg har en PC og handler med alle de der forskellige banker eller broker. Og de har forskellige adgange til forskellige ting ude i markedet, der kan handles. Hvilket betyder, at aktiviteten for mit niveau er væsentligt højere end normalt. Det er dog udlignet rigtig meget med tiden. Flere og flere handler mere og mere aggressivt. Og dermed har flere og flere også multiple netbanks eller multiple brokers. Hvilket gør, at man har mulighed og adgang til flere ting, der koster mindre. Men man skal huske, når man går ud og handler en bil, så kan den samme bil koste to forskellige priser, afhængig af, hvor den bliver handlet. Den øvelse, som jeg er i gang med lige nu, går ud på at fjerne mig selv fuldstændig. Sådan her. Som det næste bliver der indført computere, der autonomt står og kommunikerer med brokerne på forskellige måder ud til alt det her. Det vil sige, at PC'erne overtager nu arbejdet med at handle. Mit arbejde vil nu blive at være et sted. Jeg kan prøve, om jeg kan tegne mig selv herude. Et eller andet sted her. Mit arbejde bliver nu at have en computer privat, der kan stå og kommunikere med de her online computere, servere, som handler med brokerne, som handler direkte i markedet. Så det, jeg arbejder på i øjeblikket, det er at opsætte de her systemer
Det er et arbejde, som har pågået i ret lang tid, og som forventeligt aldrig rigtig bliver helt færdigt, og som er enormt tidskrævende. Så det er noget med at skulle kunne programmere en computer, til at programmere de andre computere, til at gøre deres arbejde for at kommunikere med brokerne, for at brokerne kan kommunikere med markedet. Det er det trin, som jeg er nået til nu. Og som sagt, et forholdsvis stort arbejde. Og det er det, min tid den går med, blandt andet i de her dage, hvor vi har mellem jul og nytår, på at få sat de systemer op. Der følger rigtig meget overvågning med, fordi de her computere kan ikke troværdigt stå og handle uden fejl. Så der skal være noget overvågningssystem, tegner en computer mere, der udelukkende overvåger dem her, og som er i stand til at kommunikere tilbage til en smartphone, hvor jeg kan starte og stoppe systemet, så hvis noget enten af naturlig eller unaturlig årsag skal afbrydes, så kan systemet skride ind og tage over. Og det system, som jeg taler om, er overvågningssystemet, der skal være den dominerende. Så i sammenligning med en moderne virksomhedsledelse, som typisk vil se sådan her ud, at man har en organisation, hvor der er en direktør, og så er der nogle funktioner inde i den her virksomhed. Nogle afdelinger vil være måske det mest kendte ord. Så er det altså hovedcomputerens ansvar heroppe at overvåge, at de andre afdelinger de kører, som de skal. Så i virkeligheden, så det jeg programmerer, det er chefen, der styrer de ting, der skal foregå de andre steder, som så handler ud mod brokeren. Og der kan være flere brokere, de kan handle på kryds og tværs. For eksempel er der ikke nogen, der afgør noget her, det bestemmer vi selv, hvordan det skal kodes op. Men det er de systemer, som der tager enormt meget tid at lave, hele den her organisation, for hvordan maskineriet skal arbejde ud mod finansmarkedet. Så hvis jeg egentlig mellem er lidt svag på at kommunikere på sms, messenger og lignende, så skyldes det ganske enkelt, at min tid er fokuseret på at bygge det her system. Og jeg er nået temmelig langt med det, og det er en tilfredsstillelse, som det kører lige nu, men der er stadigvæk lang vej igen. Normalt er det her ikke et one-man-show, men noget, der bliver programmeret af organisationer. Det vil sige, at en bank vil være interesseret i at lave det her system. Det vil sige, at man hyrer IT-firmaer, som er specialister i at programmere. Man hyrer økonomer, der er specialister i at forstå økonomi. Man hyrer folk, der har forståelse for aktier, eller hvad det nu måtte være, man handler, kryptovaluta eller lignende, til at forklare, hvordan tingene skal virke. Så sammensætter man teams, og de teams sammensætter det her program, eller den her organisation. Men i mit tilfælde sidder man det helt alene, og det gør bare, at arbejdet er væsentligt større, og der er mange andre ting end lige nøjagtigt det tilfældige, eller tilsyneladende, som påvirker systemet. Og her er et af de sidste billeder, jeg lige vil hurtigt gennemgå. Det er en serverfarm, og hvad serverfarmen er, en online computer, hvor at man køber en plads et eller andet sted på et af de her systemer. Det kunne være en hyldeplads her. Så i stedet for at have computerne stående hjemme på privaten og trække strøm, så køber man en plads på en af de her server. I mit tilfælde bruger jeg Amazon server. Og hvad de gør, det er, at de står og handler 24/7 ud mod markederne. Så jeg slipper for at skal have computer stående tændt. Men problematikken ved at lave det nummer er, at når det er eksternt styret, så er der også andre faktorer som datahastighed, servernedbrud, fejl på servere, alle mulige forskellige ting, som kan skabe forstyrrelser. Jeg bruger det, der hedder en E2 connection fra Amazon, og det er forholdsvis ny teknologi. De kører på server i Ohio, og noget af det arbejde, der ligger forbundet med at vedligeholde mit system, er blandt andet at sikre driften af de her maskiner. At ikke der går fejl i min egen kode, som får serverne til at gå i stop, eller at serverne går i stop af andre årsager. Hvad skal der så ske? Så det handler hele tiden om at have planstyring på nogle af de her ting. Med alt det her, tak for at du så med.